Svær aflevering til Mads Emil Madsen, der ender med at smide den væk og give Silkeborg en 3-mod-3 situation. Adamsen, flat, så lige forbi. Den går en meter eller anden forbi. Tobias Bæk. Links. Det er faktisk meget godt stjålet af Links. Med et vidunderligt drøn. Først så det ikke ud til at blive en alvorlig stor chance, men den kan AGF ikke få væk. Adamsen samler op. Vi har den smidt direkte ind på Bailey Peacock Farrell. Og 2 gange på 1 minut. Ken Nielsens mandskab. Sondag, klynge, plads blandt AGF-spillerne nu. Thordarson, hvis målet så blev trukket tilbage. Kaller McCourt har et godt langskud i sig. McCourt! Peacock Farrell er op og hænge, der bliver hættet væk fra næsten af ham af en AGF'er. Adamsen. Det er godt løb! Thordarson støder den i kassen! Silkeborgs pokaldrøm for